Din baby vejer nu ca. 1,8 kilo. Den er rundt regnet 44 cm lang og vokser rigtig hurtigt. Han eller hun sover og drømmer det meste af tiden. Fordøjelsessystemet er næsten færdigudviklet. Alle babyens knogler, bortset fra kranieknoglerne, er nu blevet hårdere. Under graviditeten øges blodvolumen og mængden af kropsvæske i kroppen. Det voksende barn trykker på dine vener i bækkenet. Blodcirkulationen i benene bliver trægere, og væskeansamling kan få dine ben og fødder til at svulme op. Det bliver sværere at tage sko på, og tætsiddende sokker og strømper efterlader tydelige mærker på dine ben. Også hænderne kan svulme lidt op. Om natten bør opsvulmetheden i fødder og hænder aftage. Hvis den ikke gør det, og du har taget mere end 500 gram på i vægt den seneste uge, bør du rådføre dig med din læge eller jordmor, så de allerede i et tidligt stadie kan diagnosticere eventuel svangerskabsforgiftning. Det er godt at mærke efter, hvordan babyen bevæger sig. Læg dig ned på det samme tidspunkt hver dag og tjek, hvor lang tid det tager at mærke 10 bevægelser fra din mave. Det er godt, hvis det ikke tager længere end en time. Hvis du ikke allerede har gjort det, har du stadig tid til at melde dig til fødselsforberedelse. Du kan deltage alene eller sammen med din partner. Der undervises i temaer som f.eks. fødsel, amning, pleje af den nyfødte og mange andre emner.